Udelukker videnskaben troen på Gud? Det får du svaret på fredag den 15. september her i loungen i Randers Arena. Vi får ekstraordinært besøg af den verdenskendte professor i Science and Religion fra Oxford University, Alistair McGrath. Til dig, der ikke kender Alistair McGrath, så svarer han altså til Pep Guardiola, bare inden for teologiens verden. Og til os, der ikke går op i fodbold, så er han altså teologiens Taylor Swift. Så kom til en mega fed aften, hvor vi sammen med professor McGrath dykker ned i emnet Science, Reason and Faith. Vi lukker dørene op for kristne, såvel som skeptikere, ateister, agnostikere, folk af anden kultur og tro. Der vil være spoken word, live musik og en Q&A-session, hvor du kan få lov til at stille dine spørgsmål til professor McGrath. Aftenen er helt gratis, og derfor er det først til mølle for at booke dine billetter på Randers Arenas hjemmeside. Så tag dine venner og fjender med fredag den 15. september kl. 18 her i Randers Arena til en helt fantastisk aften. Vi ses!